Velkommen til denne testvideo af de bedste produkter, der hjælper dig med at træffe det rigtige valg. Lad os komme i gang med testene. Hej alle sammen. Leder du efter de perfekte trådløse hovedtelefoner til musik, opkald eller træning? I dag gennemgår vi 3 af de bedste modeller på markedet, testet for lydkvalitet, komfort og funktioner. Hvis du kan lide videoen, så husk at give den et like og abonner på kanalen for flere anmeldelser. Lad os dykke ned i vores første valg. Første valg er Apple AirPods Pro 2. generation with MagSafe Case USB-C, 1 minut og 30 sekunder. Vores første valg er Apple AirPods Pro 2. generation with MagSafe Case, en premium løsning til Apple-brugere. Udvælgelseskriterier. Vi har testet lydkvalitet, støjreduktion, batterilevetid og integration med Apple-enheder. Nøglefunktioner. H2-chip leverer overlegen lyd og 2 gange bedre aktiv støjreduktion. Adaptiv transparens lader dig høre omgivelserne, når du ønsker det. Op til 6 timers lyttetid med op til 30 timer via MagSafe-etuiet. IPX4 vandresistens. Perfekt til træning eller let regn. Brugeroplevelse. AirPods Pro skinner med krystalklar lyd og effektiv støjreduktion. Under vores test blokerede de baggrundsstøj i travle miljøer, og integrationen med iPhone var sømløs. Forestil dig at nyde din yndlingsmusik uden forstyrrelser. Brugeranmeldelser. Brugere roser lydkvaliteten og komforten, men nogen nævner høj pris. Fordele. Fantastisk støjreduktion, intuitiv betjening, MagSafe-opladning. Ulemper. Bedst til Apple-økosystemet, høj pris. Opfordring til handling. Tjek Apple AirPods Pro via linket i beskrivelsen. Her er nu nummer 2. 2. Samsung Galaxy Buds 3 Silver. Næste valg er Samsung Galaxy Buds 3 Silver. Et stilfuldt valg med Galaxy AI-funktioner. Udvælgelseskriterier. Vi vurderede lydtilpasning, komfort, batterilevetid og smarte funktioner. Nøglefunktioner. Galaxy AI. Tilpasser lyden til din øregang for optimal oplevelse. IP57 vand- og støvresistens. Tåler sved og nedsænkning i vand. Op til 6 timers brug. Med intuitiv touchbetjening på stilkene. Live Translate. Øjeblikkelig oversættelse under samtaler. Brugeroplevelse. Under testen imponerede Galaxy Buds 3 med klar lyd og behagelig pasform. Live Translate var praktisk til samtaler på farten, og de sad sikkert under træning. Perfekt til Samsung-brugere. Brugeranmeldelser. Brugere elsker designet og AI-funktionerne, men nogle ønsker bedre støjreduktion. Fordele. Stilfuldt design, AI-drevne funktioner, robust vandresistens. Ulemper. Støjreduktion ikke på niveau med premium-modeller. Opfordring til handling. Se mere om Samsung Galaxy Buds 3 via linket i beskrivelsen. Vi skal nu se nummer 3. 3. OnePlus Nord Buds 3 Pro Starry Black, 1 minut og 30 sekunder. Sidst, men ikke mindst, har vi OnePlus Nord Buds 3 Pro Starry Black, et budgetvenligt valg med premium-funktioner. Udvælgelseskriterier. Vi testede støjreduktion, lydkvalitet, batterilevetid og design. Nøglefunktioner. 49 decibel hybrid støjreduktion. Blokerer støj effektivt. Basswave 2.0. Kraftfuld bas med 12,4 mm driver. Op til 44 timers lyttetid med 10 minutters opladning til 11 timer. IP55 vandresistens. Ideel til aktiv livsstil. Brugeroplevelse. Nord Buds 3 Pro overraskede med dyb bas og stærk støjreduktion under vores test. Forestil dig at fordybe dig i musik, selv i støjende omgivelser. De er også super komfortable til langvarig brug. Brugeranmeldelser. Brugere fremhæver batterilevetid og pris, men nogle nævner appens kompleksitet. Fordele. Fremragende værdi, kraftfuld bas, lang batterilevetid. Ulemper. Appen kan være lidt kompliceret for nye brugere. Opfordring til handling. Find OnePlus Nord Buds 3 Pro via linket i beskrivelsen. Der har du det.
vores top 3 trådløse hovedtelefoner. Uanset om du vil have premium lyd, smarte AI-funktioner eller en budgetvenlig løsning, har vi noget for dig. Tjek alle links i beskrivelsen for at finde din favorit. Hvis du kunne lide videoen, så giv den et like, abonner og aktiver klokken for flere anmeldelser. Vi ses snart.